Indspillet, det er det her slag, vi bruger, når vi begynder at komme i nærheden af grinen, det helt kort græs. Og indspillet, der anbefaler vi, at man starter med to forskellige varianter. En høj og en lav. I klassisk golfterminologi, der er det høje indspil det, man kalder et pitch, og det flade indspil det, man kalder et chip. Og forskellen på de to, det er egentlig, at chippet ruller mere, end det flyver. Pitchet, det flyver mere, end det ruller. Vi anbefaler, at man starter med at bruge syvjernet til de flade og sandjernet til de høje. Det vil sige, at vi bruger altså ikke pitching wedgen til at pitche med. Vi bruger sandjernet til at pitche med. Opstillingen til to slag vil være det samme, og opbygningen af hele bevægelsen vil også være det samme. Den store forskel er, at vi bruger lidt mere energi, når vi skal pitche, kontra når vi chipper. Hvis jeg starter med chippet, så stiller jeg mig op, sådan der er et køllehoved mellem min hæle. Der er en træk køllehoved her, hvor snørebåndene ender. Bolden vil ligge midt i, set forfra. Og jeg vil tage 60% af vægten til venstre. Og jeg vil læne skaftet forover sådan her. Og hvis man sådan skulle prøve at sætte en værdi på, hvor meget skaftet lænder forover, så hvis det er den store viser på et ur, jamen så er den 3 minutter over. Helt, her set fra kameraet. Og så handler det egentlig bare om at dreje om mig selv. Sådan der. Det er chippet. Jeg svinger lige langt tilbage og lige langt frem. Når vi så laver pitch-slaget, jamen så er opstillingen faktisk den samme. Det er klart, når vi får en kølle, der har mere vinkel på, jamen så skal vi bruge noget mere energi for at få bolden i en given distance. Derfor bliver det en større bevægelse, og vi begynder at tilføre noget håndled på slaget. Opstillingen vil stadig være den samme. En køllehoved her mellem hælene, en tre stykker her, hvor snørebåndet ender, og vægten på venstre. Og så laver jeg egentlig det samme bevægelse, men jeg bruger lidt håndled for at slå slaget. Og så er det, at jeg får en bold, som kommer væsentligt højere og stopper hurtigere. Så chip, de flade triller, det er den, vi bruger mest. Skal vi hen over noget, jamen så er det, at vi prøver at få bolden i luften ved at pitche den med et sandjern.